så sidder vi her med Lea. Ja. Og Lea, hvem er du? Jamen, jeg hedder som sagt Lea og er 19 år og bor inde i København og er en festglad og sjov pige. Og nu er du ligesom tjekket ind på Paradise Hotel. Hvorfor Paradise Hotel? Jeg skulle have en sjov oplevelse, og jeg ville bare gerne væk fra hverdagen og lige tage på et lille eventyr, og så tænkte jeg, at det her var det perfekte sted at tage hen. Har du ligesom fulgt med i de tidligere sæsoner af Paradise? Jeg har fulgt med i alle de tidligere sæsoner, nærmest alle sammen, og jeg kender spillet hjemmefra faktisk. Tror du, at det er en fordel, at du har fulgt med tidligere? Jeg tror, det er en fordel, jeg har fulgt med tidligere, så kan man ligesom orientere sig på en anden måde og kender til spillet og sådan nogle ting, så det tror jeg faktisk er meget godt. Men jeg tror, der er mange, der har set det hjemmefra, ikke? Og nu er du her jo. Ja. Hvordan er det at være her? Det er så vildt at være her. Det er meget overvældende, og det er også virkelig fantastisk. Og, altså, jeg tror ikke helt, jeg har indset, at jeg er her. Hvad er ligesom det fedeste ved at være her? Det fedeste, det må nok være festerne og den frie bar. Altså, det må jeg sgu være ærlig omkring. Det er nok det fedeste. Du er stor fan af fri bar. Hvad drikker du så deroppe? Jeg er meget stor fan af fri bar. Jeg prøver at undgå for meget sodavand, fordi jeg tænker, det går simpelthen ikke. Så jeg drikker gin tonic, selvom jeg ikke kan lide det. Og så drikker jeg tequila shots, som jeg heller ikke kan lide. Men jeg kan ikke lide alkohol, men jeg drikker det alligevel. Du kan simpelthen ikke lide alkohol? Jeg kan ikke fordrage alkohol, og jeg vil aldrig hyggedrikke. Altså, jeg kan slet ikke sådan sidde og drikke et glas vin. Det kan jeg slet ikke. Og nu er du ligesom kommet til partyhotellet Paradise Hotel. Hvordan er det ligesom ikke at kunne lide alkohol og så være her? Det er lidt dumt ikke at kunne lide alkohol, men altså, på trods af, at jeg kan lide alkohol, så får jeg jo drukket det alligevel. Så jeg klarer den, og jeg synes, det er så fedt at være her. Dejligt. Ja. Jeg ved, du har jo ikke været her så mange dage nu, men er der ligesom noget, hvor du tænker, okay, det er bare det værste ved at være på hotellet? Altså det er svært det der med, det ved jeg ikke, man må tale om, at man ikke kan snakke om ting hjemmefra. Man er jo langt hjemmefra og væk fra venner og familie, og det er det, der er lidt hårdt ved det, og man lige skal vende sig til. Og nu har du jo haft anledning til at møde fyrene herinde. Ja. Hvordan er de? Jeg synes, fyrene er rigtig søde i år, og de ser godt ud, og er bare nogle sjove personer, og alle har det godt, så det synes jeg virkelig er godt. Kunne der være en, hvor du tænker, der er måske noget love potential i ham? Umiddelbart overhovedet ikke, nej. Jeg synes bare, at vi er en stor familie, og det er slet ikke, fordi jeg ser sådan på det, men man ved jo aldrig, hvad der kommer til at ske, og jeg håber, at der kommer et kærestepar. Det skal man da have herinde. Og hvis din drømmefyr skulle tjekke ind på hotellet, hvem ville du så ønske lige pludselig stå op i lobbyen? Den person, der skulle stå op i lobbyen, det skulle bare være en, der så godt ud, og samtidig var rigtig sød, og en sød person, sjov person. Jeg tror, jeg ved det, når jeg ser personen, så udpeger jeg, her er han. Men jeg tror ikke, det kommer til at ske. Det kunne jeg ikke forestille mig. Okay, nu er vi jo i gang med sæson 15, og hvis du har fulgt med, er der så en, hvor du ligesom tænker, okay, den Paradiso kunne jeg måske minde lidt om? Det synes jeg jo ikke selv, det får jeg jo lidt at vide, at jeg kan minde lidt om Amalie, men jeg kan ikke selv, altså jeg kan ikke selv se det. Så ja, jeg synes egentlig bare, det er bare mig. Altså. Så vi skal ikke forvente russisk roulette? Ej, den tror jeg snemmer pænt udenom, men jeg frygter da Pandora, så nu skal jeg bare ikke få lukket et eller andet ud. Altså. Fedt. Og hvis vi sådan skal sammenligne spillestil med nogle af de tidligere Paradisoer, hvor tror du ligesom, du ligger henne? Det er lidt svært indtil videre. Jeg synes, at jeg ikke helt har fået orienteret mig helt spillemæssigt, men jeg tror, jeg har tænkt mig at spille taktisk. Jeg tror, jeg kører min helt egen private spillestil herinde. Og hvis du står i en finale, skal vi så forvente, at du smider kuglen? Jeg kan godt finde på at smide kuglen, men jeg tror, jeg ved ikke, om jeg ville kunne gøre det i momentet, vel? Men jeg synes bare, det kunne være cool at bare smadre kuglen i jorden. Men jeg tror også, det kommer an på, hvem man står sammen med. Altså, der er kun gået en uge herinde, så ja, jeg synes, det er svært. Har du sådan et fun fact om dig selv, der ligesom kunne være sjovt for vores seere at vide? Et fun fact om mig selv? Jeg bruger super meget tid på at se noget, der hedder ASMR på YouTube. Og det er spisevideoer,
hvor de sidder og spiser, og de spiser forskellige ting. Jeg ser altid på folk, der spiser sushi, og jeg er afhængig af det. Altså, det er hver gang, jeg skal sove, så ser jeg spisevideoer, og folk de sådan, synes, det er mega ulækkert, men jeg elsker det. Du ser simpelthen spisevideoer? Ja, det gør jeg. Og hvordan klarer du dig uden spisevideoerne, når du skal sove her? Det synes jeg er svært, altså, fordi jeg bliver beroliget af det, og det er altid noget, der får mig til at falde i søvn, så jeg kunne godt tænke mig, at vi måske kunne få en spisevideo på telefonen. Ellers må jeg skulle selv optage en op ved maden, altså, så jeg kan se den. Ja, så vi skal måske forvente, at du kommer til at sidde og filme dig selv under maden, så du kan blive beroliget inden sengetid. Det kan være, det kan være, når jeg kommer hjem. Jeg starter en ASMR YouTube-karriere. Det er faktisk det er blevet meget stort inde på YouTube, og jeg synes, alle skal tjekke det ud, fordi det er simpelthen det beroliger mig. Og det pinligste, du nogensinde har gjort, hvad er det? Det pinligste, jeg nogensinde har gjort, det må nok være altså, de gange, hvor jeg for eksempel er blevet smidt ud fra klubber. Det synes jeg, er super pinligt, og det er sket alt for mange gange, når jeg er fuld og vælter rundt, og næste dag får fortalt en historie, som jeg ikke selv kender starten på. Det synes jeg er ganske forfærdeligt. Så det er nok der, det ligger mest. Og nu tænker jeg, at hotellet har sådan, du ved, hotellets klovn og hotellets diva og sådan lidt. Hvad er du herinde? Jeg er hotellets energibombe og hotellets søde person. Jeg synes selv, jeg er sød mod folk og ja, får sagt nogle lidt sjove ting, men alligevel kan jeg også godt tage tingene seriøst. Og det er ikke fordi, at jeg prøver at... Altså sådan, det er ikke fordi, jeg gerne vil være mærkelig. Jeg siger, jeg er bare mig, tror jeg. Og alle dem derhjemme, de må jo ligesom ikke vide, at du er her. Så hvad har du bildt dem ind? Jamen, jeg har sagt, at jeg er taget til Australien og New Zealand og Fiji på sådan en rejse, som jeg faktisk skal på næste år. Så jeg har bare sagt til dem, ved hvad, jeg rejser nu. Og det er selvfølgelig svært, ikke? Fordi man kan jo ikke kontakte nogen, så de tror, at jeg er lykkelig i Australien lige nu. Og hvordan er du sådan en typen, der poster på Instagram og sådan nogle ting? Jeg poster altid på Instagram. Jeg elsker at poste på Instagram, så jeg tror da også, det er lidt mærkeligt, at lige pludselig så, og de ved, at hvis jeg var i Australien, så ville jeg jo tage 1000 billeder om dagen, ikke? Så jeg tror, det er lidt mærkeligt for dem. Og nu tænker jeg, at der går lige noget tid, når I kommer hjem herfra, ja. Før at det bliver vist på TV. Hvordan tænker du at håndtere den der periode, hvor du ligesom ved, hvad der er sket hernede, men du må ikke fortælle det til nogen? Men jeg tror sgu, det bliver svært, men man er også bare så bange for at komme til at sige noget, så jeg tror bare, jeg vil forsøge altså bare at holde det inde i mig selv, men det bliver skidesvært, og man har jo bare lyst til at råbe ud til verden, at man er med, ikke? Men ja, jeg skal bare prøve at holde munden meget lukket, når jeg kommer hjem, tror jeg. Og sådan noget som at have sex på TV, ja. Har du gjort dig nogle overvejelser omkring det? Jeg har gjort mig mange overvejelser omkring sex på TV, men jeg har hele tiden vidst, at det ikke er noget, som jeg vil gøre overhovedet. Men jeg har fuld respekt for, hvis folk gør det, altså, og hvis der er nogen, der bliver forelsket og sådan nogle ting, altså selvfølgelig, det er bare ikke noget, som jeg har tænkt mig. Og dine forældre, hvad sagde de ligesom til, at du skulle være med i Paradise? Altså det er mest min mor, som har været indover, og hun synes sgu egentlig bare, det er sjovt. Altså også min mormor og mor, for de ser sgu også programmet, så de synes også, det er sjovt. Men jeg har sagt til dem, de skal ikke se med. Altså, det skal de bare ikke. Men de synes, det er fedt, at jeg gør det. Og hvad med sådan fremtidsdrømme? Hvad skal der ligesom ske for dig? Ja, men jeg har mange fremtidsdrømme. Nu er jeg jo lige blevet færdig med gymnasiet, så jeg skal lige have lidt altså, tid, hvor jeg ikke skal lave noget. Bare arbejde lidt, men jeg kan godt tænke mig at være selvstændig og starte en anden business. Jeg skal lige udtænke den helt, ikke? Men der skal ske noget stort. Det kunne være, at du skulle starte en business for spisevideoer. Det kunne være, at du kommer med en god idé. Det kunne være, det er det, jeg starter med. Det kunne måske være en god start, vil jeg sige. Og så må vi se, hvad der kommer til at ske. Det er sgu svært at sige. Fedt. Tak.